Hej, det der skal ske i dag, hvor jeg står og blaffer med en kniv, det er, at vi skal lave en unboxing video. Og jeg er i godt ung selskab. Og der står også en anonym person bag kameraet, som ikke vil have afsløret nogen som helst politiske tilhørsforhold på grund af sit studie, så det respekterer vi. Så her er det propaganda, som SF har givet mit kandidatur, så nu skal vi se, hvad det er for noget. Vil du Kors? Og det må man selvfølgelig ikke sige noget om det propaganda, det hedder informationsmateriale. Og eftersom det er en kasse, kan man nok regne ud, at det er lavet af papir. Og det er selvfølgelig trykt på genbrugspapir. Og miljøkompenseret. Klimakompenseret er det. Og nu kan du godt komme tæt på. Tada! Her har vi en masse bogmærker. Og vi har bogmærker. Nu tager vi lige et op her. Så vi en stavl op her. Og der kan vi se, her står Kulturmågen. Trøjborgs røde stemme. Det er faktisk hele Aarhus' røde stemme, men i dag laver vi husstandsopdelingen på Trøjborg. Og der mangler simpelthen nogen inde i byrådet, der vil kæmpe for kultur. Det var, kulturen blev fuldstændig glemt i budgetforliget. Teater blev lukket, der blev ikke fundet penge til skrivefestivalen, men der blev fundet penge til at udvikle et julemarked til 4 millioner i Aarhus. Virkelig flot. Med andre ord, standpunktkandidatet faktisk vil kulturen, blandt andet ved, at kultur skal ikke være socialt ekskluderende. Så vi skal have Ars gratis en dag om ugen. Alle betaler skat, så alle skal have mulighed for at se. Det er et fedt ting, der er på Ars. Vi skal have fjernet biblioteksbøderne, fordi der er nogen, der simpelthen ikke tør komme ind i biblioteket på grund af bøderne. Og sjov er, at de kommuner, der har gjort det, de tjener faktisk penge på det, fordi at folk passer bedre på tingene. Og så også nogle andre ting. Vi skal have Ramallah i Palæstina som venskabsby. Det skal vi gøre, fordi et byråd må ikke lave udenrigspolitik, men vi må godt lave politik, hvor vi anerkender alle mennesker for at være ligeværdige. Og selvfølgelig skal vi gå imod en besættelse af et land, som vi gør med Ukraine. Ja, og så er der min plakat her. Jeg er godt klar over, at den måske er lidt speciel. Men jeg får kun 50 plakater. Der er ikke så mange penge i SF. Så den er nødt til at være en OMO-ting for at blive set. Og her står Aarhus for alle, uanset pengepunkt. Og stem personligt på nummer 10. Det er mågen, også kaldt Årejs. Vi ses på Trøjborg og i resten af Aarhus.